Han var ansat på Birkerød Statsskole, knoklede løs som pedel. Passede fyret 3.65 nu, hver dag op klokken 5. En helt almindelig lønarbejder, der pendlede mellem arbejde og hjem. Og sørgede for tag over hovedet og mad til sin kone, sine børn og sig selv. Men tro mig, han snærede aldrig af nogen, selv når det høvlede ned. Om frosten bed fra sig, eller solen den bagte, så panden var badet i sved. Havde altid lige tid til en snak med en nabo, en lille kop kaffe og en smøg. For han elskede sin have, rendt rundt i bar mave, trimmede græsset og røg. Johan, han var ansat på Birkerød Statsskole længe før jeg kom til. Da tyskerne kom med symboler og guns for at slå jøder ihjel. Og var man familiefar og ventede barn nummer to, var der meget på spil. Men Johan var en mand med retfærdighedssans, og syntes han burde gøre noget selv. Så Johan og hans udlejer, de havde held til at få skabt en kontakt til nogle af de modstandsfolk, der var aktive oppe i Nordsjællands Amt. Og pludselig en dag var der snak om nogle guns og geværer, som de skulle have gemt. Så Johan og hans udlejer tilbød, at dem kunne de gemme hjemme ved dem. Johan, han var klar på at tage i forholdet, forsvare de svage, fuck hvad det kostede. Holdt af både derhjemme på gaden og på jobbet, men kun få hvis han havde guns op på loftet. Guns op på loftet, guns op på loftet. Kun få hvis han havde guns op på loftet. Holdt af både derhjemme på gaden og på jobbet, men kun få hvis han havde guns op på loftet. Han var ansat på Birkerød Statsskole, også dengang krigen tog til. Blev modstandsmand med guns op på loftet, men ud af til bare en pedel. Der passede sin kone med bindevævsgigt, som drak lidt for meget indimellem. Og to mindre børn, der legede i haven, indtil deres far han kom hjem. Og når han havde tid, så malede han billeder, har stadig et af dem selv. Og selvom hans kunst ikke blev kendt, kendte alt de lokale til hans talent. Men tyskerne var overalt, så han prøvede på ikke at stikke ud, men passe ind. For ingen stikker i byen måtte vide, hvad ham og hans ven havde gemt. Johan, han var modstandskæmper, dengang Danmarks land var besat. Sneg sig i mørket til mosen i Bistrup med kasser med proviant. Derude, hvor engelske faldskærmstropper landede, når det var nat. Og op på hans loft lå der våben, selvom han vidste, det kunne koste ham alt. Som den dag, det galt om at mørklægge det hele, men hans hustru, hun havde glemt. Et lys i entréen, og SS'erne bankede på med skorhammerhjelm. Johan, han var klar på at tage i forholdet, forsvare de svage, fuck hvad det kostede. Holdt af både derhjemme på gaden og på jobbet, men kun få hvis han havde guns op på loftet. Guns op på loftet, guns op på loftet. Kun få hvis han havde guns op på loftet. Holdt af både derhjemme på gaden og på jobbet, men kun få hvis han havde guns op på loftet.